Tilbage i august blev jeg af EA inviteret ned til Gamescom 2019 i Köln, Tyskland, til at prøve nogle af deres nye spil og kommende opdateringer. Jeg spillede blandt andet Battlefield 5, Star Wars Battlefront 2, Plants vs. Zombies, The Battle for Neighborville og Need for Speed Heat. Jeg fik lov til at streame Need for Speed Heat dernede, og her er highlights fra den stream. Derfor vil jeg lige gøre opmærksom på, at videoen her er en reklame for Need for Speed Heat. Og det, jeg spillede dernede, det var en demo af det, så det er ikke hele spillet, vi ser. Men nyd videoen. Need for Speed Heat. Prøv at, vi skal se introen, fordi den er fed. Det kan jeg godt sige. Jeg håber, den kommer i hvert fald ind. Det er ikke introen. Det er bare loading screen. Need for Speed Heat. El tiempo es el fuego en el que ardemos. Nice ride. But I'm gonna need those keys right now. Tror jeg skruer en lille smule op. Right now! Every day is danger. Oh yeah. So take no risks. Don't fuck up. Don't talk back. Det er faktisk det her spil. Ej, nu, jeg glemte at forhøre mig om, hvorvidt om det kommer til retter og pedaler. Men det her spil, jeg prøvede at spille det her forleden, og det var faktisk meget grineren. Jeg var ikke så god til... Ej, lad os nu bare se introen, så kommer vi ind i det. Vi kommer ind i det. Til at køre rigtig stærkt, Cockney. Vi skal til at køre rigtig stærkt. Oh, vi skal lave en rigtig fed bil, Tad. Vi skal ind og lave den fatteste bil. En rigtig V-man bil. Åh, oh, ja! Yeah! Det har jeg slet ikke fået gjort. Det eneste biler, jeg har lavet i det, som jeg lavede her i går, det var biler med dansk flag ovenpå toppen. Vi skal da lave en V-man bil. Det er da det, vi skal. Først skal vi altså lige vælge en bil. Prøv lige at se der. Hvilken bil skal vi have? Så er der Porsche igen. Så er der Chevrolet. Så er der Nissan. Nissan har jeg kørt med, hvor Aarhus faktisk havde det bedste. Chevrolet er sådan åbenbart bedre til drift, end den er til race. Men Porsche er bedre til race, end den er til drift. Men der er altså også den her, som er den, vi har lige nu. Marcos HD's. Jeg ved ikke, om det er Marcos. Men det er en Mercedes i hvert fald, som der også er mulighed for. Så hvad tager vi til? Tager vi Porsche, eller tager vi Mercedesen, eller tager vi Chevrolet, eller tager vi Nissan? Og Mads skriver porcelæn. Nu vælger vi Porsche, og så skal vi have customize den. Og vi skal have gjort den helt sort, ja. Vi skal have V-man logo på, i hvert fald. Vi skal nok komme til at race, og det bliver mega fedt, kan jeg godt sige. Og vi kommer til, ja, uden at afsløre for meget, politiet kommer efter os. Nemlig rigtigt, vi skal ud og køre en kap med politiet. Politiet ved det bare ikke, men det skal vi. Så tror jeg faktisk, vi er færdige her. Ja, prøv nu lige her, det her til at starte med. Prøv at høre. Hvis vi vil have hæk-spoiler på, eller sådan noget. Man kan få sådan big-ass, mega-grimme spoilers. Nogle personer er ikke så meget til spoilers, men sådan en der spoiler, den er altså ikke særlig køn til en pose, hvis I spørger mig. Men man kan også få, men jeg skal have de her. Sådan nogle lygter der, der er, så den bare bliver helt sort. Det bliver nice. Kan vi ikke også få sådan nogle sorte til den? Vi skal have nogle gule forlygter. Front spoiler. Begynder sådan lidt at ligne, ikke en Porsche, lad mig sige sådan. vent, kan jeg få den? Nummerblad. Oh, vi kan få nummerblad. Come on, giv mig en eller anden. Nå, så tager vi den, der var noget gul på. Der, Fairhaven. Lad os tage den. Lad os tage den. Skal vi se, om der er en fed udstilling? Nej! Nej! Hvad er det for noget? Hvad er det for en udstilling at have det der? Nej, det der. Hvad sker der med det der? det er altså ikke... Det er ikke... Vi beholder den midt i. Jeg tror i hvert fald, hvis jeg skal spille det her på en serie eller lignende, så skal vi lave en mega grim bil. Nu skal vi ud og køre. Ud og køre med V-man, den skøre. Let's go. Prøv lige at se der. Au! Hvor er den fornissel? Hvad for når man ser den forfra? Bagfra? Knap så meget V-man, det er V-man. Bortset fra nummerpladen selvfølgelig, men forfra. Så. Nu er vi klar. Okay. Let's go. Vi fyrer noget NOS afsted. Og det bliver spændende at se, om jeg overhovedet kan finde ud af at styre her. Nej! Hallo! Ingen bøf. Ja, chat. Jeg rører ned på sidste plads nu. Det hjælper selvfølgelig ikke det her gang her. Hvorfor skulle jeg lige bøffes der, mand? Jeg kørte perfekt. Jeg er på 11 ud af 12. Jack, kig væk, når jeg kører så dårligt. Kig væk. Hvorfor skal jeg lys? Jeg er modlys, mand. Jeg kan godt tænke mig at undgå modlys. Okay, jeg skal nok vende hen til dem her. Nå, lad os bruge noget nitrus.
Sænk farten, sænk farten. Okay, perfekt, perfekt sving, perfekt sving. Vi fik lige indhentet den der. Den drejer godt, den her. Eller, den bremser godt i hvert fald. Bøf ham der. Så man kan ikke sådan særlig meget bøf hinanden. Det er ikke ligesom at give til af. Som sagt, vi fokuserer på race og ikke på demolition og sådan noget. Så man har mulighed for at pitmanøvre hinanden. Men man kan ikke... Ej, det er så fedt det her. Det er så fedt. Lad os overhale ham. Ind op. Yes, let's go. Okay, runde mere. Vi er halvvejs. Jeg kom til at kigge væk, og derfor har jeg lige kørt næsten lidt af banen der. Okay, vær klar til at tage og svinge her lige med. Sænk fra den, sænk fra den, sænk fra den. Ah! Okay, tak. Han der rettede os op. Ah! Der er helt crew hernede og indhent. Overhale en lille smule indom her. Yes. Ah, det er dumt. Tryk på R1 og L2, når der er sving. Jeg ved ikke, om det hjalp det der. Jeg trykker på R1. Okay, vi kommer til det sidste store sving. Vi skal faktisk her til at indhente noget her. Jeg skal bruge alle mine... Jeg bruger alle mine nitrosløb. Jeg tror ikke, jeg kan nå at indhente den. Der er 500 meter til jeres tilbage. Kom nu, kom nu, nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Nej! Jeg tror ikke, jeg får ikke indhente dem. 6. pladsen. Så vi kommer op fra 11. til 6. pladsen. Jeg blev bøffet ud lige i starten, mand. Hvad sker der for det? Okay. Videre til næste race, som er inde i byen. Inde i byen, i blandt trafikken. Så det er altså ikke... Det er ikke autoriseret race, det her. Det kan være, at politiet kommer og lukker os ned. Det får vi at se. Vi er jo et online. Jeg ved faktisk ikke, om du kommer til at kunne race mod andre. Men lige nu, så skal jeg i hvert fald 100% fokusere her. Fordi det regner. Det er mørkt. Det er inde i byen. Der er en eller anden tosse lige foran mig. Jeg håber ikke, det var mig, der dyttede. Dytter. Hvorfor er det, jeg dytter? Okay, fordi jeg kom til at dytte sikkert, så kommer politiet nu efter mig. Hvorfor er der 8 politimænd efter mig lige nu? Flyt jer. Jeg har en race, jeg skal køre her. 10 politimænd! Flyt jer, mand! Hvorfor holder du stille midt i trafikken, buddy? Så kører du ind til tiden. Så kører jeg ud på vejen igen. Okay, chat, jeg prøver virkelig at dreje her. Den gider ikke rigtigt. Jeg tror ikke, min Porsche er så god. Jeg er på 8. ud af 8. Jeg får aldrig indhentet alle de andre, mand. Det er en fiasko, det her. Det er en fiasko. Okay, lige skal forbi ham der. Ses på timen. Hallo. Hvad var det, jeg lige sagde? Jeg sagde, hvorfor er det, han kan køre? Hver eneste gang, jeg prøver nitro, så kører han bare stærkere. Hvordan er det overhovedet muligt? Ja, hvordan kan de her politimænd have sådan en reaktion? Okay, det er meningen, vi skal undsætte politiet nu. Men der er 4 mænd efter os. Der er mulighed for... Ej, nu er der også helikopter efter mig. Der er 5 politimænd efter mig. Okay. Lad os tage... Oh my god, når der er nitro, så kan man slet ikke dreje. Hvad er nu det her? Hvad er det her? Hvad? Hallo? Skal ikke køre... Godt, de skal... What? What the hell? Hvad er det sindssygt politiet, det her? Lige en politimænd ind. Ej, min bil, den er fuldstændig ved at gå fuldstændig i stykker nu, chat. Jeg skal ikke rende. Chat, du får regningen, politimand. Hvorfor kan politimanden ikke få lov til at ødelægge hans bil først? Goddammit, 240 km i timen, mand. Politiet følger med på 240 km i timen. Prøv lige at se der, der er tøj, man kan få på. Ej, hvem går rundt i sådan noget der? Det gør ham her. Og lad os få nogle rigtig dumme bukser på. De der shorts, de er for lange. Ja, ned ad det. Vent lidt. Er der ikke nogen hotpants i stedet for? Er det underbukser? Der er 165 forskellige slags bukser lige nu. Og det bliver den her. Hvad med sko? Kan vi få nogle lidt dumme sko? Nøj, hvor ville jeg gøre alt for at kunne få lov til at spille den med Crocs. Han er grim. Han er den grimmeste. Så er det. Og så skal vi tilbage til bilen. Skal vi tage Mercedesen? Fordi hvis vi tager Mercedesen, så vil jeg altså gerne lige fjerne alt på den. Så prøv lige at se her. Og ved I hvad, Jan? Vi kan faktisk gøre det endnu federe. Prøv at se her. Vi kan gøre... Carbon. Hvis vi tager Ridley Chameleon. Hvad sker der så? Så skifter den farve efterhånden, som vi drejer rundt på den. Det bliver Chameleon. Du kan lave rigtig mange ting om. Selv hjulene der, fælgene kan du lave om og sådan noget. Jeg tror, at vi er færdige med vores bil. Og klar til at køre. Let's go, chat. Tja. 100% det her er den grimmeste bil, der er af alle, der holder her lige nu. Og jeg er jo bare på et sted.
Let's go. Jeg synes ikke, jeg kører salg. Hvorfor bliver jeg overhalet alle her? Jeg prøver lige til at dreje. Sorry. Okay, vi er helt på underpladsen nu. Jeg savner min Porsche. Sådan der. Okay. Vi bare kører godt. Vi kan nå at overhale et par stykker. 10. pladsen. Sidste gang kom jeg på en 6. eller 8. plads eller sådan noget. Nej, jeg når ikke at vinde eller nogen som helst. Okay, lad os komme i gang. Nu er det street race. Men jeg håber, at bilen handler lidt bedre, end vi gjorde sidste kørsel. Og her kommer vi. Hvorfor er det, du siger det højt over højtalerne? Vi er fuldstændig ligeglade. Der er sket et eller andet med politiet. De følger ikke efter os mere i hvert fald. Politiet er fuldstændig givet op. De kan ikke finde os der. Og det er lækkert. Det er første gang, jeg har prøvet det. Alle andre gange, der er vi bare blevet jaget af politiet i 100 år, så er jeg aldrig nogen, der stopper frem. Okay, glem hvad jeg sagde. Nu går det kun over mig det her. Hvorfor er politiet ikke efter alle de andre, mand? Der er foran. Er der ikke nogen, der lige kan ringe til politiet og sige, hallo? Det er unfair, I kun er efter mig. Hvorfor er der et pigdæk? Skal jeg legit køre uden dæk nu resten af? Mener de det seriøst? Der er en rhino der. Jeg håber på, at den ikke ramper. Jeg er ikke lov til at komme op på siden af den der bil. Det virkede. Jeg kørte dem fuldstændig i stykker der. Okay, politiet er lige længere op. Nej! Sådan der. Jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Jeg er inde på en eller anden track. Så, kører track her med politiet. Åh, der er flyvehop ud. Kan man ikke bruge flyvehop til at slippe af med politiet? Suspect's traveling too fast. I can't keep up in this shitty ride. Suspect was last seen in the area. Start searching. Hey, det lykkedes. Det lykkedes faktisk, det der. Chat. Kan vi få noget hype i chat? Kan vi lige få nogle politimænds ikoner i chatten, fordi at Det lykkedes mig at stikke af. Let's go. Det lykkedes mig at stikke af. Sådan. Første gang, chat. Det er første gang af alle de gange, jeg har spillet det, at det rent faktisk lykkedes mig at stikke af. Det var faktisk det. Den 8. november kommer spillet ud, hvis I kunne tænke jer at spille det selv. Der er forresten en app, så hvis det er, I godt kunne tænke jer at bygge jeres egen bil, så den er klar inden i spillet, til når I hvis I selv skal have det, så kan I scanne den kode, der er på streamen lige nu. Så har I mulighed for at hente en app, hvor det er, I så kan lave customize jeres biler. I laver den grimmeste bil, hvis man kan det. Hvis man kan dele bilerne, sådan, så I kan dele dem til mig, så tror jeg faktisk, vi skal gøre det, når det er at lave videoer med det. 3, 2, 1. Nu. Vi ses. Hej.